Mit navn er Laura Tanning, og jeg er danser i Jungledyret Hugo. Dans betyder alt for mig. Jeg vil gerne leve af det, fordi at man får den her helt specielle følelse, når man danser. Jeg har danset meget konkurrence, og så nu er det sådan lidt mere show-delen også derfor, at jeg er rigtig glad for sådan, det her min første teaterjob. Jeg er fra Slagelse. Jeg bliver altid blevet kaldt sådan bundepigen, når jeg kom til København og dansede eller gik i skole i København. Men for mig så er Slagelse bare en rigtig hyggelig by. Og jeg har også gået i skole lige herhenne, og lige ved sådan teateret. Og der hvor vi havde prøver i, der har jeg haft idræt i, så sådan, alt er bare meget sådan hjemligt. Og sådan, selvom vi er skuespillere, så er det bare sådan, stadig det der, man står på scenen med skuespillere, man skal stadig give noget af sig selv. Kom ind og sådan, se det med sådan open mindset, og så bare prøve at blive underholdt.